hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. I det hele taget at træne herinde, det var virkelig stort. Det var ligesom som en drøm, der var gået i opfyldelse. Men man skulle også holde sig lidt på jorden jo, fordi at nu er man kommet herinde til alle de store talenter. Så rammer vi U15, hvor det så går sådan rigtig nedad for mig. Jeg får en fiber i forlovet, men jeg kom igennem, og jeg begyndte så at spille mig lidt på holdet igen. Og så får jeg en rygskade, og så går det rigtig meget nedad igen. Jeg har løbet ned og ramt bunden. Benjamin Kold, 16 år, angriber, Brøndby U17. Benjamin, velkommen i klubhuset. Tak fordi du har lyst til at tale med os. Jo, tak. I er i gang med en hård preseason på U17-holdet. Mm. Hvordan er det? Jamen, det er selvfølgelig hårdt. Det er også spændende med vores nye træner, Patrick, der. Det virker som om, at han vil lave lidt om på vores spillestil, så det virker virkelig spændende. Kan du komme lidt ind på, hvad er det for nogle ting, I arbejder med her i opstarten? Jamen, selvfølgelig her i opstarten skal han lige se os lidt til, lidt se os lidt an, hvem vi er som personer og som spillere. Og efter det tror jeg, han går mere i dybden med vores taktik og vores spillestil og sådan noget. Men det virker som om, at han vil spille med kanter i år. Så det er jo lidt anderledes end sidste år, hvor vi kørte med to topangriber. Spændende. Mm-hmm. Også hvad det kommer til at betyde for dig, som jo har spillet en af de to topangriber. I dag skal det handle om dig, Benjamin. Vi skal lære dig bedre at kende. Yes. Så lad os starte, hvor det startede for dig. Hvor du voksede op hen, og hvor startede du med at spille fodbold? Jamen, jeg er vokset op i Roskilde. Jeg har faktisk næsten boet der hele tiden. I min ungdom, som fra da jeg blev født til cirka 10 år, der boede jeg i en lille by uden for Roskilde, der hed Vindinge. Det var også der, jeg startede med at spille fodbold. Det var der, hvor alle sådan fædrene, der godt kunne lide at spille fodbold, de tog deres sønner med til sådan en lille miniputhold. Og så hyggede jeg der og drak nogle bajer og så ungerne spille. Og så blev jeg ældre, og sammen med nogle af de andre, som også har udviklet sig ligesom mig, vi ville gerne prøve at tage steppet lidt højere, og derfor tog vi til Roskildes største ligesom, byhold, Roskilde KFUM, hvor vi så ville prøve vores kompetencer an. Og det gjorde du så? Ja, det gjorde jeg sammen med Matteo og Carl Emil, for eksempel, der også spiller som her. Som også spiller her. Mm. Ja, fordi jeg er sådan en lille Roskilde, en klave her i, ja. I Brøndby, og så er drenge, der bor derude, eller i hvert fald har boet der. Mm. Du er angriber i dag. Har du altid været angriber? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har været målmand. Du har været målmand? Ja. Okay. Det er lidt hele, atypisk. Ja. Ej, jeg var målmand, fordi at jeg var lidt stor i det på et tidspunkt, så det var lidt bare at sende den store tykke ned på mål. men altså, ej, jeg blev selvfølgelig tyndere og tyndere, og så som årene gik, så rykkede jeg længere op på banen. Og så fandt jeg mit sted som angriber, som jeg føler mig meget tryg ved. Mm. Mm. Hvordan var det at rykke til Roskilde KFUM på det tidspunkt? Altså, var det et stort skridt, eller hvordan oplevede du det? Det var faktisk ikke et stort skridt, for det var mange af dem, der havde spillet Vindinge også, der tog over til KFUM, så det var ligesom sådan en halv hold. Men hurtigt kunne man godt ane sådan der, hvem der havde kompetencerne og niveauet til måske et skridt højere. Og hvornår finder du ud af, at det har du måske? Altså, hvornår gør du da den erkendelse? Jamen, det gør det, da Kenneth Brogaard, tidligere sportschef eller sådan noget, han laver sådan et hold, der hedder Til Plushold, hvor han hiver små spillere fra samarbejdsklubberne her til Brøndby. Dem hiver han til. Nogle, der ser spændende ud. Nogle, der måske har niveauet til at komme på U-holdene her i Brøndby. Så hæver han så fire fra Roskilde KFUM. Mig, Matteo, Carl Emil og så en, der hed Kian. Og så blev vi så prøvet an til nogle træninger over i Kogestallen. Og så hurtigt kunne man godt ane, at os fire, vi faktisk havde niveauet til at komme på selve U-holdet her i Brøndby.
Og så hævde han også til med vores forældre, og så fik vi lavet en god aftale om, at vi kommer til at spille her. Hvordan var det ligesom at blive kørt ind på den måde? Altså, så lærte I jo også klubben lidt at kende og så videre. Altså, så hvordan oplevede du det der? Jamen, jeg synes selvfølgelig bare i det hele taget at træne herinde, det var virkelig stort. Det var ligesom som en drøm, der var gået i opfyldelse. Og så da han hævde os til side, så kunne man godt fornemme, at han godt ville have os hertil. Man blev selvfølgelig mega glad, men man skulle også holde sig lidt på jorden jo. Fordi at nu er man kommet herind til alle de store talenter. Men det er rigtigt, du siger, at det var en stor drøm for dig, for du har altid været Brøndby-fan, og det er lidt din fars skyld, er det ikke rigtigt? Jo. Ej, man kan godt sige, at man fik trukket en fodbold-Brøndby-trøje over hovedet, da man blev født. Min familie har altid været Brøndby-fans, så det var bare en del af arven. Men jeg kan også rigtig godt lide at være Brøndby-fan. Og nu er du så blev du så også Brøndby-spiller. Mm. Du kom hertil som U12-spiller, og så hvordan gik de følgende år der? Jamen, jeg startede rigtig godt ud til en af de første stævner. I den her stævne, der bliver jeg stævnespiller, så jeg fik skudt min sæson rigtig godt i gang. Så går årene, og jeg vokser, jeg får nogle småskader, så det er ikke det store. Men så rammer vi U15. Hvor det så går sådan rigtig nedad for mig. Jeg får en fiber i forlovet, som var meget overraskende, fordi at man plejer ikke at få fiber i så ung en alder. Det var også rigtig svært for mig mentalt, fordi at man ligesom skulle komme igennem ved at tro på sig selv, og det skal nok komme. Så U15 var et rigtig svært år for mig. Men jeg kom igennem, og jeg begyndte så at spille mig lidt på holdet igen. Til starten af første års U17. Jeg spiller faktisk rigtig godt, og så får jeg en rygskade, og så går det rigtig meget ned jeg igen. Men jeg kunne lidt kende det der med, at man har været nede, man kan sige, man har været nede og ramt bunden. Mm. Så det var ikke så slemt for mig i første års, som det var i U15. Nej, så du stod bedre rustet, da det er, at du får en svær periode på U17, eller ja. Hvad? Ja, meget. Ja. Og så har jeg også nogle gode medmennesker, nogle trænere, nogle fyser, der har været rundt omkring mig og hjulpet mig rigtig meget. Ja. Ja. Du har haft en rigtig stærk sæson i den sæson, vi er i gang med nu. Det kommer vi til at tale mere om. Men det stod jo ikke sådan skrevet i kortene, at det nødvendigvis skulle være sådan, for du spillede jo ikke ret meget sidste år som første år, så 17. Kan du prøve at tage os igennem det, der skete sidste sæson? Jamen, som første års, der fik jeg jo kæmpet mig tilbage fra min skade. Og så havde jeg lidt svært ved, at jeg ikke bare kunne komme måske med på bænken. Og det blev jeg faktisk rigtig sur over. Jeg blev rigtig ked af det. Fordi at jeg følte, at jeg havde kæmpet mig til den plads, jeg er på nu. Men jeg fik nogle rigtig gode snakke med Sune om, at min tid nok skulle komme. Og at de andre de bare var bedre mentalt, fysisk og altså, spillemæssigt. Så jeg blev ved. Jeg blev ved med at træne med John Ranum ude på hvad hedder det, Gold Station. Jeg blev ved med at løbe, jeg blev ved med at kæmpe. Og så kan man bare sige det bare præg af i dag, at jeg har kæmpet så meget for det. Ja, fordi hvis du så skal sætte lidt over på den sæson, du har haft i den her sæson, så skal vi så næsten starte. Det startede nærmest fra kamp 1, hvor du fik grebet chancen. Ja. Jeg havde siddet inde med en masse vrede. Jeg ville så gerne vise, hvem jeg var og hvad jeg kunne. Så det var bare en chance, jeg fik at Sune med, at jeg startede inde i første ligakamp. Og smadrede en masse mål ind og spiller rigtig godt. Og så fortsat bare sådan. Jeg fået en masse selvtillid efter. Til dem derude, som måske ikke har set så mange U17-kampe, hvordan vil du så beskrive dig selv som angriber? Jeg vil beskrive mig selv som en meget bevægelig angriber. Jeg løber meget dybt, rigtig hurtigt. Jeg er målfarlig. Jeg er en holdspiller. Så for eksempel, hvis dommeren er lidt hård over for hinanden, så kan jeg godt finde på at komme ind med en spydig kommentar. Men ikke, så er det... Ikke så det giver gul? Nej, ikke til noget stemmer. Du ved, hvor grænsen er. Ja. Ja. Hvis du skal sammenligne dig med nogen angriber, som vi kender, hvem minder du så om? Hvem kan du drage inspiration fra? Jamen, jeg er jo rigtig glad for Ure. Jeg synes også, at min spillestil minder meget om ham. Det der med, at jeg er meget målfarlig. Jeg tror
bagrummet rigtig meget, løber meget dybt. Ja. Men altså, selvom du ikke er den største angriber, så er du faktisk ret god i hovedspillet også. Ja, ja, ja. Er det noget, du har fokus på at træne, altså springstyrke? Eller? Jamen, efter min fiberskade i foråret, så har jeg jo trænet rigtig meget ben. Fordi jeg manglede kræfter, jeg manglede pondus, jeg manglede gå på mod. Så jeg har trænet rigtig meget, meget ben og gå på mod styrke og sådan noget. Mm. Så det kom bare hen ad vejen, at jeg begyndte at hoppe rigtig meget højt. Var god i hovedstødsdueller, god i luftrummet. Så hvordan, hvis du skal se frem nu mod det kommende halve år her, den sidste del af sæsonen. Selvfølgelig med en ny træner, der er nogle ting, I ikke 100% ved endnu, men for dig handler det vel om at holde snuden i sporet, så at sige? Ja, for mig handler det om at blive ved. Måske ikke stå på hæle, fordi jeg har haft et godt andenårshold. Men altså, ja, bare blive ved. Der kommer jo de andre, de kommer bagfra, så jeg skal ligesom være på dupperne, så jeg ikke slapper af og bliver ved med det, jeg har gjort i den her sæson. Så bliver jeg også nødt til at høre dig om noget, fordi det er jo noget i hvert fald, jeg kan heller ikke se mig helt fri for ikke at have blandet jer sammen. I hvert fald, fordi du har en navnebror. Han spiller på U19 nu, men sidste år spillede jeg altså på det samme hold. Ja. Ved jeg, han bliver kaldt Luca, hvilket giver god mening, fordi jeg hedder begge to Benjamin Kold. Ja. Hvor meget er I blevet blandet sammen? Vi er godt nok blevet blandet meget sammen. Det er både på og ude for banen, som du siger, skriver beskeder til den forkerte. Ja, blander det sammen. Det er lidt sjovt, men det er også lidt irriterende. For eksempel, hvis jeg træner opad, så der er faktisk mange, der kalder ham for Kold også. Okay. Så det er lidt... Ja, men vi får det til at fungere. Ja. Ja, jeg synes i hvert fald, det er blevet nemmere nu, hvor I ikke spiller på det samme hold mere. Ja. Men det gør vi så næste år igen, kan man sige. Så vi må bare lære det. Mm. Luca og Kold. Ja. Ja. Hvordan ser du sådan din, altså hvis du skal sidde og drømme her for åben mikrofon, hvad drømmer du om? Jeg skal da ikke lægge skjul på, at jeg drømmer om at komme ind og spille på den anden side af muren derinde. Det vil igen, det vil være en drøm, der er gået opfyldelse, hvis jeg kommer til at spille på stadion. Man kan sige, det er alle de timer og træninger og hårdt arbejde, man har lagt i det, det har båret præg. Så det vil jeg sige, min drøm var at komme til at spille derinde. Hvordan skulle du nå derhen? Altså, er du sådan en type, der sætter dig kortsigtet mål, langsigtet mål, begge dele? Jeg vil sige, at jeg sætter få mål, men dem skal jeg også nå til. Så jeg vil selvfølgelig gøre alt for at komme ind og spille på stadion, så jeg vil blive ved, som jeg gør nu. Arbejde hårdere, måske. Fedt, Benjamin. Du skal have tak, fordi at, du var med her hos os, og held og lykke med resten af preseason og foråret. I skal jo vinde guld, skal I ikke? Ja, det skal vi. Selvom der er et lille hul op til FCK, så det skal I bare have lukket. Ja. Yes.